Hej Vivian. Goddag Tom. Skal du tale med mig? Nå, Tom. Ja. Vi skal have en samtale. Mm. Jeg har fået flere beskeder ned fra din afdeling om, at din performance ikke er helt optimal. Du ved det godt, kan jeg se. Det godt. Og jeg har ikke fået lavet de deadlines. Præcis. Ja. Og det vil sige, at det drejer sig om januarbudgettet, og det drejer sig om statistikkerne, og de skulle have begge dele ned i afdeling 50 sidste mandag. I know. Problemet er, jeg har haft pisse travlt. Ja. Og problemet er, jeg satte Jens ind. Pludselig er jeg overhovedet ikke klar over mere, hvorfor der er min opgave, hvorfor nogen der er hans opgave. Han påstår der en, og jeg gør, som det altid er gjort, og som det er gået godt alle årene. Så lige nu er jeg totalt forvirret. Godt. Plus er problemer derhjemme. Lad mig lige afbryde det der. Det vil sige, det vi gør fra nu af, det er simpelthen, at jeg kalder dig og Jensen til en samtale. Vi gennemgår lige rollefordelingen. Kan bare Jensen, jeg synes ikke, jeg behøver at være der. Jo, men det vil jeg nu egentlig godt, fordi så bliver der ikke nogen tvivlsspørgsmål overhovedet. Jeg henter lige jer begge to ind. Vi gennemgår lige, hvilke opgavetyper du varetager, hvilke han varetager. Ja. Og så tager vi simpelthen får lavet det januarbudget på plads. Ja. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er helt fint, men jeg kan stadig ikke forstå, hvorfor fanden han overhovedet skulle ansættes i sådan en parallelstilling til min. Nej. Det vil sige, at du siger, at der også er problemer mellem jer, eller hvad? Det kan jo ikke undgås. Karakter, eller er det fagligt? Altså, drejer det sig om... Jamen, det kan ikke undgås. Når I sætter en stilling, som jeg uden med mærke kunne varetage før, jeg ved godt, at vi udvider, at det bliver større firma, og på et tidspunkt bliver det et problem. Ja. Men hvorfor gør det nu? Ja. Jeg kører det fint, jeg kan så ikke se, hvad han skal. Det skal vi faktisk ikke ind og diskutere, fordi Jens er ansat, og sådan er vilkårene. Det vi skal have på plads nu, det er faktisk, at de her ting, de kommer til at forløbe klart og præcist mellem jer. Og det, der er vigtigt set fra mit synspunkt lige nu, det er, at det budget, det bliver sendt videre ned til afdelingen. Ja, men jeg skal nok få lavet det budget. Kanon. Ja, men jeg skal bare, for januar, der skal jeg vide nøjagtigt, hvorfor nogle af mine områder, hvorfor nogle af hans, så lader jeg ham passe sin egen område, jeg passer mig mine. Altså. Ja, men I skal jo selvfølgelig stadig samarbejde, det er du klar over. Ja, ja. Det, jeg skal have fra dig nu, det er, at januarbudgettet og statistikken, det bliver afleveret ned i afdelingen 12 på mandag. Kan du love mig det? Ja. Godt. Så gør jeg dernæst, når det er sket, så henter jeg lige begge to ind. Vi gennemgår lige rollefordelingen, og så tager vi den derfra. Ja. Er det en aftale? Ja. Kanon. Godt, du lige kigget ind. Vi skal nok få fod på det. Okay. Yes. Vi snakkes. Ja, vi gør.